Hej og velkommen til den her video. I dag er mig ude i byen, og vi skal lave en eller anden, så sid med. Hun er lige blevet trummet ned af en dame. Sådan virkelig hårdt. Vi er på vej ned til Trent nu. Har du aldrig smagt cheeseburger? Nej. What? Nu. Du skulle blive. Det gider jeg ikke. Hvad så majsen? Ikke så meget. Skal du have noget? Ja, det er øjensyn. Jeg skal op til koret.